Ja, god aften og velkommen til Zero News. I aften har vi selvfølgelig en gæst, som vi kommer til senere, men vi har jo lige de korte nyheder først. Og i dag er de ultra korte. Det første, som jeg vil berette om, og det er jo trafikken igen, som jeg er så glad for. Og hvis du bor ude på Amager, og du benytter Amager Fælled og Amager Brogade til at komme til Amager Boulevard, så vil du nok opleve en del problemer her det næste halvår i hvert fald. Cykelstierne og fortovene skal renoveres, så vi skal have ligesom cykelstierne for sig selv på Amager Brogade, så vi kan køre uden at blive ramt af bilerne, og det bliver lidt nemmere at cykle derude. Det betyder, at der vil være en der vil kun være et spor i retning Amager Brogade for de her to gader ved Amager Fælled og ved Amager Boulevard. Og 17. juni skulle det hele være færdigt på begge sider, altså fortov og cykelsti, og så kan du cykle på Amager Brogade. Og så går man så i gang med rabatten bagefter, der selvfølgelig også går ordnet, så vi er først færdige en gang til efteråret. Men hvis du cykler meget derude ved Amager, så må du nok forberede dig på lidt kaos her den næste stykke tid. Næste korte nyhed er signalfejl på togene. Det er vi alle sammen rigtig trætte af. Og grunden til, at der har været nogle signalfejl på togene, det er, at vi kører med et gammelt analog system, som er ved at være slidt op. Og DSB er i gang med at udskifte det hele til et stort digitalt system. Og det tager lidt tid at gøre, og der skal blandt andet laves nogle test. Og lørdag den 26. fra lørdag den 26. fra klokken 1:30 og til den 28. til klokken 4:30 om morgenen, der erstattes både H, B og E og A-linjen med busser. Togbusser i stedet for, og det gør det fordi, at vi skal have testet digitalt system. Til efteråret regner DSB med, at det hele er ordnet, og at alle S-togene vil køre på det digitale system. Og så kan vi slippe for de her aflysninger på grund af signalfejl. Næste korte nyhed er, at Hyltebro Kirke er brændt ned ude i Vanløse. Og man har ikke fundet ud af endnu, hvad der har forårsaget branden, hvordan det er sket. Det vil der selvfølgelig blive, undersøgt. Man kan gå ind på Hyltebro Kirke og på Vanløse Lokaludvalgs hjemmeside. Og derinde kan man følge, der vil være sådan en form for at følge tonk med at følge arbejdet omkring kirken, hvordan den skal bygges op og hvad der skal ske. Så hvis du er interesseret i det, så er det bare at følge med på Vanløse Lokaludvalgs hjemmeside, så kan du følge med i kirkens opbygning. Det er ikke så tit, der er en kirke, der brænder i København. Det er jo også, det hele er jo lavet af sten, så jeg tænker, det må være svært at sætte ild til. Men vi vil selvfølgelig lige følge op på, hvordan der er gået ild i den her kirke, og vi vil selvfølgelig også følge med i opbygningen af kirken, og om vi skal gøre det på original vis, eller om der skal ske noget nyt. Eller om man måske bare skulle bygge et kulturhus i stedet for. Det var, hvad vi havde af korte nyheder. God aften. Salut. Lad os håbe på det bedste. Yes. Og frygte det værste. Ja. Vi fortsætter med vores portrætter af københavnere, som bor her i København og arbejder her i København, og som er af russisk herkomst. Og i aften har vi besøg af Alexander Volodarsky, som blev født i Leningrad i 62, og som gik på Kunstakademiet fra 74 til 76, og som kom hertil i København i 76. Og som i dag lever af at være kunstner, kunstmaler.
Og jamen, velkommen til, Alexander. Tak skal du have. Og tak fordi du vil komme forbi. Ja. Jeg tænkte, at vi starter ligesom vi plejer med de her portrætter, altså at høre om din om hvordan du kom til København og dit første måske sådan indtryk af København. Jeg kom til København den 31. december 1976 som 14-årig, og jeg kom selvfølgelig sammen med min mor. Hun blev gift med en dansker. Som hun mødte under sit besøg her i København. Og hun besøgte sin søster, som kom her til København endnu tidligere. Så jeg ramlede ind i nytårsaften. Ja, det er også et specielt tidspunkt, du er ankommet på. Altså. Det er bestemt. ja. Og jeg husker stedet. Det var i lige nærheden af Sortedams dosering. Og efter nytår, så kom vi ud til søerne så al festen omkring Sortedamsøen. Ja, ja. Og det husker jeg virkelig tydeligt. Ja, vi kommer simpelthen nærmest fra lufthavnen. Ja, og, ja, okay, ja, ja, det, ja. Det var et kæmpe indtryk. Ja, ja. Lige med det samme. Ja. Jeg husker det meste fra den dag. Okay, ja. Og det er, jeg tror mest på begyndelserne. Okay. Jeg tror, at begyndelserne bærer noget, noget rigtig stort med sig, og har stor betydning for, hvordan tingene udvikler sig. Ja. Men den begyndelse, den var meget usædvanlig, ja, ja. Og den var festlig. Ja. Og den var lærerig, og jeg vil sige, at den var på mange måder rar. Ja, kærlig. Okay. Ja, okay. Kærlig. Ja. Ja. Du når jo at gå lidt på en kunstskole i Rusland, inden du kommer her til København i et par år. Mm. Og den startede jeg, da jeg var 11. Ja, det er også meget tidligt. Og det er også en speciel historie i det. Jeg var forelsket i en pige i klassen i nogle år, og har altid ønsket mig at kunne det, hun kunne med sin tegning. Okay, ja. Okay. Og så fik vi meget tilfældigt min tante på besøg fra en hviderussisk by, der hedder Gummel. Ja. Hvor familierne stammer fra, som kom på Kunstakademiet i St. Petersborg. Ja, ja. Og boede hos os i nogle måneder. Okay. Og så var det en dag, at jeg skulle til en klasse i formning på min skole, og vi blev bedt om at tegne en mand. Okay, ja, ja. Og jeg kunne bestemt ikke tegne, så jeg sagde, kunne du ikke lige hjælpe mig med at tegne en lille mand? Og hun lavede lige et par streger, og det viste sig, at jeg ret hurtigt kunne lære at lave de par streger. Okay. Og den tegning lavede jeg, og jeg gik så i klassen og viste til læreren, og de sagde, wow, ikke? Og kan du også lave det på tavlen? Og så lavede jeg det på tavlen. Og så skete det faktisk nogle måneder efter, at den pige der, som jeg var rigtig glad for, hun kom til mig og sagde, jamen kunne du ikke tænke dig at komme til optagelsesprøve på min kunstskole? Ja, ja, okay, ja. Fordi jeg kunne godt lide den tegning, du lavede, ikke? Ja, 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 ja. Og så kom jeg faktisk til optagelsesprøve, okay. og jeg var vildt overrasket, da jeg blev optaget. Fordi jeg har aldrig nogensinde udvist evner i den retning. Nej, okay. Nej, nej. Og så sådan startede jeg på kunstskole nummer 6 i St. Petersborg. Ja. Og, ja, du kommer... og jeg tror på det, der startede i kærlighed. Ja.
siden dengang. Ah, ja. Det er klart, det er klart. Men hvad, du har ikke kontakt til hende mere? Eller jo. Nå, det har du stadig? Jo. Ja. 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 Jeg har både kontakt til hende og hendes mand. Og okay, ja, ja. Hun har en søn, som er skuespiller. Okay, ja. Ja, ja. Hun er ret kendt. Men sådan som det foregår der på, ja, på den her kunstskole nummer 6 i St. Petersborg, ja, som du kommer ind på og er i de her to år, ja, det er, at man ligesom kommer lidt ind under en form for en kunstprofessor, som lidt tager en under en svinge på en eller anden måde, kan man sige det sådan? Altså det, som er lidt specielt, er jo, at faktisk foregår det sådan på de fleste akademier, kunstakademier rundt omkring i Europa også, at der er en eller anden professor, der ligesom skal sige, jeg vil gerne have ham her. Det er sådan, at man bliver optaget. Men i Danmark, ja, er det jo ikke helt faktisk på den måde. Man laver sin ansøgning, og så kommer man faktisk ind, og det er ikke nødvendigt, at der er en eller anden professor, der skal sige, jeg vil godt tage hende eller ham. Men det er sådan de fleste steder i verden. Mm. Og sådan var det selvfølgelig også her på en meget klassisk måde. Ikke? Og der kommer du hos en professor, der hedder Vladimir Kagarlitsky. Ja. Og kunne du ikke prøve fortæl lidt om det, om hvordan det er ligesom at være, altså det der med, at man kommer under en anden kunstner, der skal ligesom prøve at oplære en, eller sådan det der mester-elev-forhold, eller sådan. Mester-elev-forhold, det er et godt emne. Ja, ja. Godt emne. Akademier har jo faktisk ødelagt det gamle mesterlærer. Okay, ja. På mange måder, ja, fordi de mestre, der har været op til 1700-1800-tallet, de findes ikke længere. Nej, nej. Simpelthen fordi der ikke findes mesterlærer længere. Ja. Mestrene udvalgte sig de bedste af de bedste, og de klogeste af de klogeste, faktisk. Ja, for det var kun de få, de gerne ville udlevere sine hemmeligheder til. Men kunstakademikerne, det er en helt anden skole, det er meget mere fremmedgjort. Ja, ja. Det er en skole, hvor man kommer ind, og du er ret anonym, kan man sige. Ikke? Ja, ja, jo, på en eller anden måde, ja. På mange måder, ikke? Mm. Men du har jo stadig og kun med tiden, så når du har vist, at du ligesom fortjener fortjener og få guldkornet, ja, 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 ja. Det er der, at forhold elev og lærer starter. Ja, ja. Men man kan jo også sige, hvis man vender det lidt rundt, at de her professorer, man før i tiden kom ind under, at de havde jo også en eller anden form for tanke om, at de skulle jo også gøre noget med deres egen kunst, ikke? Så det hele det her forhold med, at man har nogle elever, som man tager ind, og så prøver man at skole dem. Men man har stadig også en bagtanke om, at man skal også ligesom gøre noget for sin egen kunst. Ikke? At der kan måske blive lidt et problem med den frie kunst. Altså det her med, at folk er fuldstændig frie til at gøre, hvad de vil. Men de bliver alligevel modelleret lidt af en, som også har en, som også gerne selv vil have sin egen kunst frem. Ikke? Hvis du tager sådan en som Rembrandt for eksempel. Hvis vi går tilbage for 15 år siden, der troede vi faktisk, at vi havde 36 Rembrandt-værker i Danmark. På Statens Museum for Kunst. Ja, ikke? Ja, ja. Og det var man meget stolt over. Så kom den her nye teknik med laser, hvor du kan se gennem lagene. Det går rigtigt. Og se, hvordan det er lavet. Og det var jo netop sådan i gamle dage, at eleverne skrev jo under med den kunstner, de var under. Jeg ved ikke, hvornår det stopper, og det har du ikke været udsat for. Nej, jeg har ikke været udsat for det. Det kan man ikke sige. Men det var bare specielt, at man så ligesom finder ud af, at der er faktisk kun to af de her værker, der er Rembrandts egne. De andre nogle hans elever har lavet, og det kan man så se på den måde, det er bygget op på. Ikke? Det så den der problematik, der er i, at man bliver på en eller anden måde skolet kun af én person, som har et syn. Altså om det ikke ligesom er noget, der går ud over den fri kunst på en eller anden måde. Der er det sådan, at de rigtig gode som Rembrandt, de går ikke ind og pådutter dig nogle måder at gøre det på? Eller måder sådan. At gøre det på. De er så universale, at det er faktisk lige meget, hvad de laver, så vokser du.
Ja, okay. Med dig selv. Ja. Og af dig selv. Ja. Men det er jo heller ikke nødvendigvis, fordi det behøver så være sådan, vel? Altså det er jo meget, det kan blive meget teknisk, altså at selve oplæringen bliver meget den teknik, man kan, ikke? Det er korrekt. Der er nogen, der siger, at det er teknik. Jeg vil sige, at det er ikke så meget teknik, det er dine grundslag som kunstner. Okay. Det er et fag, ligesom alle andre fag. Ja. Der er ligesom meget teori i det, som alt muligt andet. Som teknik, ja. Det er spørgsmålet om, eller spørgsmålet er om du har lyst til at opdage den teknik, om du har lyst til at røre ved den der ved kunstens, hvad skal vi sige, stamtræ. Ja. Det er derfor jeg så godt kunne lide navnet stamkunsten. Ja, stamkunsten. I sin tid, da jeg kom ind på galleriet. Stamkunsten. Det er fordi der går en stamme, en kunststamme igennem århundreder, som indeholder nogle guldkorn omkring, hvordan kunst er opbygget fra de gamle dage, nærmest hulemalerierne. Hulemalerierne de første, Og egypterne og grækerne, som er en kæmpe civilisation inden for kunstverdenen. Så hele den røde tråd, der er op igennem, og inspirationen til... Og renaissance, det betyder jo i virkeligheden en tilbagevenden til græske og romerske værdier. Ja. Måder at se kunst på. Altså en genopdagelse. Ja. Ja. Vi har et her blandt andet. Og hvad hedder det værk her? Jamen, det hedder faktisk Kate Arbejder. Kate Arbejder, ja. Kate Arbejder. Og det er... Det er et portræt af en gammel veninde i faget. Hun er kunstner inden for keramik. Keramik, ja. Ja, jeg har mødt hende nogle gange faktisk. Ja. Vi er blevet rigtig gode venner på Galleriet Stamkunsten, som lå i St. Pederstræde. Ja. Midt i København. Hun betød meget for den måde, som jeg arbejdede på, kan man sige. Ja, okay. Hun var også rigtig venlig. Ja, hun er sød. Hun er meget sød og sådan, omfavnende. Ja. Meget favnende, da jeg kom ind på værkstedet og fik mig til at føle mig sådan godt tilpas og til rette. Det er for at vende tilbage til de situationer, jeg tror på. Jeg tror på venlighed, jeg tror på kærlighed, på altså det. Den naturlige velvilje. Og det er den, jeg mødte, og det har følgelig udviklet sig til det, jeg kalder for et stort venskab. Ja. Så jeg håber, det er gensidigt selvfølgelig. Ja. Ikke? Men det er portræt af hende, og det hænger også hjemme hos hende. Okay, ja. Så fandt jeg et mere her. Ja. Det her. Og det er lidt pudsigt, fordi da jeg printer det ud, så tænker jeg, det ligner æsel. Æsel fra Peter Plys. Det er det. Jeg tænker, det tør jeg ikke sige, fordi det er sikkert forkert. Det er sikkert noget andet, det ligner. Nej. Men jeg havde faktisk ret. Men du havde ret. Det er faktisk inspireret af Peter Plys, ikke? Hvor er det heldigt, at det også ligner et æsel. Ja. Det er inspireret fra Peter Plys, og det er selvfølgelig Peter Plys og æslet. Og det er simpelthen et selvportræt af mig og min kone, okay. Hvor
Jeg er æslet. Det er dig, der er æslet? Ja, okay. Ja. Ja. Og hun er det glade væsen. Mm. Det glade og sprudlende væsen, som hjælper mig og støtter mig igennem mine genvordigheder. Mm. På en meget, meget god måde. Ja. Det er et herligt portræt. Ja. Grunden til, at jeg har taget de her to billeder ud, ja, og valgt dem, det er, at jeg synes, at de er en lille smule atypiske i forhold til de andre ting, jeg har set, du har lavet, ja, som måske er lidt mere, måske lidt mere klassiske. Det går vel. Synes jeg. Altså, så jeg tænker også, at de her er specielle, fordi at de måske viser den påvirkning, du har fået ved at komme med din kunst hertil. Altså, ville du have lavet de her to, hvis du var blevet i Rusland under den russiske skole der? Tror du så, du kunne have lavet sådan nogle værker i dag, nu her? Det er et godt spørgsmål. Måske det her, okay, kunne jeg, ja, godt finde på. Ja. Nok ikke det her. Nej. Altså, det er jo næsten sådan, man kan sige, det der, det er jo næsten sådan også... Ja. Det er lige før, jeg vil sige, at det var en form for amerikansk popart, at man tager nogle i forvejen figurer og bruger til at portrættere sig selv. Det er jo sådan meget langt, tænker jeg, fra den klassiske linje, du Det er korrekt. Ja. Vi kan lige komme tilbage til det med at se. Mm, ja. Til det med at se. Jeg ville ikke kunne lave sådan en ting, medmindre jeg har set, nej, det er klart, at det var spændende. Det, ikke? Ja. De sad lige sådan. Mm. Og når du går og arbejder med alle dine klassiske håndværk, og bruger oceaner og tid på det, og prøver dagvis at få noget til at stemme og ramme osv., så ser du lige pludselig nogle ting, som bare flyder ind i dig, og hvor du ikke behøver at tænke. Mm. Og det sætter jeg vildt meget pris på, at det kommer, fordi det er det, jeg kalder for inspiration. Mm. Fordi det behøver du ikke at tænke. Du skal bare have et stykke papir i nærheden og en halv time, okay, til overs. Okay, ja. Så laver du tit og ofte ting, som ligger lidt ud over det sædvanlige. Så man kan sige sådan en form for flydende inspiration, ja, der ikke bliver så, ja, tænkt eller sådan. Ja. Det er tit og ofte det, der rammer. Det er tit og ofte det, der rammer. Det er ofte der, hvor jeg fanger det karakteristiske. Mm. Og det er det, som folk egentlig vender tilbage på. Jeg har haft en oplevelse en gang i Aalborg, hvor jeg boede i 8 år. Hvor jeg har portrætteret Skakforeningens formand. Mm. Han var afgående, og det var hans søn, der bestilte portrættet. Mm. Og da han kom for at hente portrættet, så gik jeg ud i køkkenet og satte ham på stolen og sagde, hvad skulle jeg kigge? Mm. Jeg gik ud i køkkenet og lavede kaffe, og jeg kommer tilbage, og så sidder manden og græder. Og for sådan, ja. Og jeg var rystet, og så sagde han, jamen, du ramte et eller andet. Mm. Ja. Selvfølgelig var han påvirket af, at hans far havde en sygdom, og var måske døende, og så videre, og så videre. Men, men det var alligevel en åbenbaring for mig, ja, på mange måder. Ja, at man kan ligesom, ja, forsøge at portrættere det indre også, eller hvad, ja, skal man sige? Ja, ja. Og det skete nemlig på den her måde. Jeg har arbejdet på det portræt i rigtig lang tid, og jeg kunne ikke få det til at virke. Mm. Og måske et par dage inden Bjarne, hans søn, kom på besøg for at hente portrættet, der prøvede jeg at lave en hurtig udgave af det, og det ramte. Mm. Okay. Og
det er, hvad jeg kalder for inspiration, og det er det, der tit og ofte lykkes bedre end det hårde forarbejde. Mm. Men du kan ikke uden det hårde forarbejde. Mm. Fordi det er i det hårde forarbejde, at du vokser som kunstner. Mm. Har du nogensinde lavet et portræt af en, du virkelig ikke kunne lide? En, du virkelig ikke brød dig om? Nej. Nej, nej. Okay. Nej, det er fordi, jeg skal forelske mig. Ja, okay. Vedkommende. Ja, okay. Okay. Jeg skal gennemgå en proces, hvor jeg elsker den, jeg portrætterer. Okay. For at få den her... For at få noget mere end bare det tekniske. Ja, ja, ja. Det giver meget god mening. Men så er det også lidt af en proces at lave et portræt. Altså, så bliver det jo sådan emotionelt for dig selv også. Det er, hvad jeg siger til alle, der henvender sig. Vi skal gennemgå en udvikling, hvor jeg lærer dig at kende, og hvor jeg helst bliver forelsket i dig. Og det må du meget undskylde. Det er sådan, det hænger sammen. Ja, ja, ja. Jamen, det lyder meget, det lyder fornuftigt i forhold til, men også lidt hårdt. Altså. Du skal give dig selv. Ja. Jeg tænker, hvis du ikke, det kan jo være svært at være, ja igen det der, hvis du har en dårlig følelse, og så skal du ligesom hive dig op og være forelsket og lave det her portræt og forstå en person. Det er vel ikke altid, du er i stand til at være i den situation. Men ellers kan jeg ikke lave portræt. Nej, nej. Jeg kan ikke sætte mig hen på gaden og lave portræt, de der hurtige portrætter, som man møder på strøget tit og ofte. Det er en speciel teknik, og det er meget upersonligt. Ja, ja. Det har jeg ikke et forhold til, så nej. Det er ikke det, man skal bede mig om. Men hvis du vil have, at jeg skal fortælle en historie om dig, så er det en god idé, at jeg bliver forelsket i dig. Der er en række ting, der er vigtige i mit liv, men nok noget af det vigtige, det er kærlighed, det er fordybelse, og det er forandring. Det er den måde, som jeg er blevet til på, og det er den måde, jeg kan få mit liv til at udvikle sig på. De skal være til stede i mit liv, og hvis ikke de er til stede i mit liv, så vælger jeg som regel at tage afstand fra den virkelighed, hvor jeg befinder mig lige nu her. Det kan jeg sige om mig selv, så nogenlunde med sikkerhed. Det er, hvad jeg vil bidrage med og kan fortælle om til alle dem, der gerne vil lytte på det. Og måske lære af.